Her er en kort orientering om netprøver. Netprøver.dk er det sted, hvor du skal hente og aflevere dine eksamensopgaver. Derfor er det vigtigt, at du lige orienterer dig om det, hvis ikke du har prøvet det før. Man kommer ind på netprøver ved simpelthen at skrive netprøver, altså netprøver.dk. Sådan. Så kommer man frem til den her hjemmeside. Og i god tid inden eksamen skal du sørge for at teste dit udstyr. Og der er en mulighed for at gøre det her. Man klikker bare på det her link, og så får man besked om, om det ser godt ud. Jeg har hak ved alt det her, så det ser udmærket ud. Så står der, at jeg kan se på en video, og det ser jo fint ud. Så kan du se videoer i netprøver. Okay, sådan. Så mit udstyr, det passede altså. Det er altså en super hurtig test, og det er selvfølgelig vigtigt, at dit udstyr lever op til, at det kan bruge netprøver. Så er der også nogle vejledninger her. Hvis du går op her og ser, så er der vejledninger. Og du kan bruge vejledning til elever. Så er der noget om, hvis du skriver SSO. Der er en brugervejledning i PDF-format. Vi prøver at åbne den hurtigt. Så kan vi se her, at der er noget om, hvordan du kan forberede dig inden prøvedagen, og hvad der får, hvordan det foregår på selve prøvedagen. Så det er en rigtig god idé at orientere sig i det. Du kan blandt andet, står der noget om, at du kan gå ind og få en kvittering på, at du har afleveret, og det kunne jo være måske meget rart for dig. Så gå ind på netprøver.dk i god tid, og test dit udstyr, og orientere dig om, hvordan du kan hente og aflevere opgaver. Du kan faktisk gå ind og teste, at du kan hente og aflevere en opgave herinde. Så det synes jeg, du skal gøre inden eksamen.